Filmer den? Filmer den? Yes. Ja, nu vi står foran Santa Donna Regina Nuova, som er en gammel kirke her i Napoli. Og vi analyserer det sådan med, at først så analyserer vi søjlerne, så analyserer vi indgangspartiet, så ligesom den nederste del af kirken her, og så den øverste del helt op. Lige præcis. Perfekt, og vi starter med søjlerne. Så har vi kigget på søjlerne, kan vi se, altså vi starter nedefra, at det er et podium med en base, date og cornice, og selve søjlen er også en base. Kigger vi længere op, kan vi se, at der er en klokkeform equinus, og den er så pyntet med akantusblade, og søjlerne er så korintiske søjler. Ja, og op over søjlernes kapitel, der ser vi en tredelt arkitrav. Og over den tredelte arkitrav, der har vi en fortløbende frise. Og i midten af den her frise og den her arkitrav, der er der pyntet med et relief. Ovenover reliefet, der er der et gejser med gudtæer, og ovenover gejseren ser vi den her runde syler. Som man kan se her, har vi et hul i væggen med et statue på, og navnet kommer en taleboble senere på. Vi har ikke lige det her i vores noter. Ved siden af har vi nogle halvsøjler, som også er korintiske, og det kan vi så se ved kapitellen, som er pyntet med akantusblade, som er klokkeformet. Og søjlen har selvfølgelig en base også. Over halvsøjlerne kan vi se, at vi har en tredelt arkitrav, og over det har vi en forløbende frise. Over den forløbende frise er der en gejseren, og så kommer der igen korintiske halvsøjler med en base, som man lige kan se, og en kapital med akantusblade. Over det har vi en tredelt arkitrav og en frise, fortløbende frise. Og så har vi en gejseren, og til sidst en sima, som skal ligne et tag.